Først sikrer vi os, at PlayStation den er slukket. Slukker vi her bagpå. Skal eject-knappen holdes inde, og bliver derefter tændt bagpå igen. Blæseren går i gang, og den renser PlayStation for støv og så videre. Så den lige kører færdig her. Knappen lyser derefter rødt. Slukker vi bagpå igen og tænder.